Se det der. Kan man... Lige præcis. Ja, jamen det her, det er, altså nu er man jo grillerentusiast, ikke? Det her, det er toppen af poppen. Vis dem, hvem du bestemmer så. Who's my bitch? Det er mig. Hvorfor spørger du? Er du typen? God damn. Dig? You can work it out. Ja. Du come here often. Der er helt sikkert til natmad der, ikke? Og det er vigtigt. Ja. Så skal du få lidt pølse til natmad. Det regner sgu også. Og det ryger på YouTube. Jeg har hjemmelavet baconpølser til dig. Det var YouTube. Pølsesvøb. Pølsesvøb. Dejligt. Prøv at se, hvordan det falder fra hinanden. Det er jo ikke.